Jeg kommer på udstillingen, fordi at jeg bruger nogle af IT-løsningerne i forvejen, men er også lidt nysgerrig på, hvad nogle af de andre udbydere de kan. Jeg bruger IT rigtig meget. Jeg bruger det både på min telefon og på min tablet, men også på computeren. Jeg bruger det stort set hele tiden, så jeg kender nogle af udbyderne på messen.